Og velkommen til den her unboxing video. Vi prøver noget nyt i dag. Vi prøver og det der hedder Sydfyns trælegetøj. Der har vi den her naturbyg på 50 dele. Vi vil prøve at unboxe her. Hvis I tager 3, helt sikkert tjek det her ud. Men lad os komme i gang. Klar? Hvad er det for noget, mor? Hvad er det? Hvad er det? Pas på benene. Sådan der. Og hvad er det? Prøv at tage dem ud på bordet her. Prøv at se det. Det er legetøj, det her. Men dem der skal man ikke tage. Det er de andre, man skal tage. Så de her klodser her, man skal tage. Det er noget, der bare beskytter det. Det var lille sæt, der var i. Dem har jeg også en lille banner og hvor det her. Det er noget, der beskytter legetingene. Nej, hvor sejt. Så kunne den lige lægge der. Så tror jeg, jeg fik de sidste alle sammen op. Sådan, tom! Nej, den er ikke tom. Men dem skal man ikke bruge. Det er bare sådan noget, man kan, der beskytter det. Så kan man lave sådan nogle ting her med det. Dut. Og man kan bruge det her, så. Kan du stille den ovenpå? Ja. Prøv nu lige at se der. Prøv nu at se der. Og så kan man der. Er det ikke sjovt? Og den her. Det er simpelthen bare træstykker der. Det er simpelthen træ, der er blevet skåret over i forskellige størrelser, og så selvfølgelig slippet ned. Nå, tusind tak fordi I så med i den her video. Ikke også, Hanne? Ja! Tror du, at der sidder? Ja! Flot, så kan du hjælpe med at sige farvel? Prøv lige at hjælpe mig med at sige farvel. Husk at give os et like. Ja. Og abonner også lige på kanalen. Vi ses næste gang. Hej!